Hej alle sammen, i dag skal jeg handle om en Airop, og ja, jeg har fået en Airop, så jeg vil bare gerne vise det til jer. Så jeg kan godt forklare, hvad en Airop er, efter jeg lige har trukket den frem. Så den prøver jeg lige at vise jer den. Sådan. Der er også andre farver Airops, men jeg har valgt en lille, fordi jeg synes, den var meget pæn. Ja, der står selv Airop, så ja. Vi har sådan nogle smagskapsler her, vi skal putte på. Man skal lige selvfølgelig putte vand i. Og så når man putter smagekapslerne på, så dufter man det, men smager det på en måde for børnene. Så gør det så, at børnene sådan, vil drikke mere af skolen, hvis de nu ikke gør det, eller i børnehaven, eller hvad nu I nu går i. Så jeg har den her vinegummismag igen. Der er også mange andre smager, men jeg har lige den her. Og så er det, man skal presse den meget godt ned, før den virker. Man skal ikke bare gøre sådan her, så virker den ikke. Hvis vi presser, så virker den. Nu prøver jeg lige. Det smager rigtig meget af vingummi. Så ja, den er med god faktisk. Ja, det var bare alt for den her video. Så ja,